Det var Fred Hutchinson den tredje, der sagde det. De leger nemlig ikke. De gør det rigtigt. Men de leger jo ikke Gud på den måde, som de fleste nok forestiller sig en Gud. De laver det jo ud fra det, de kender. Hvis man forestiller sig, at mennesket er skabt i Guds billede, så det, de gør, det er, at de kendte jo mennesket, inden de skabte det. Det gjorde Gud måske ikke. Så jeg synes ikke, de leger Gud. Det, de gør, de leger med biologien. Og de leger ikke, de arbejder med biologien. De tager de kendte ting, de har været med til at skabe hele den baggrundsviden, som er nu om arvemassen, både i bakterier og i mennesker og i mus. Så der er utrolig stor baggrundsviden, som de har bygget op og været med til at dele med hele verden. Og det er det, de udnytter nu. De leger ikke Gud, eller forsøger ikke at være Gud, efter min opfattelse. Fordi de skaber egentlig kun kombinationer. De skaber ikke noget, som er 100% nyt, og de skaber det slet ikke nedefra.